Skat, hvad laver du? Jeg sidder bare her. Keder du dig? Ja, lidt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i dag. Det er søndag, og vi har fri. Hvad har du lyst til? Jeg vil gerne lave noget sjovt. Kan du lide at tegne? Ja, jeg kan godt lide at tegne. Men ikke i dag. Kan du lide at læse bøger? Ja, men jeg vil ikke læse nu. Jeg læste en bog i går. Det er rigtigt. Bogen var om dyr. Den var god. Men i dag vil jeg gerne lege. Hvad vil du gerne lege? Jeg vil gerne lege med klodser. Det lyder godt. Vi kan bygge et stort tårn. Ja, det bliver sjovt. Og bagefter kan vi se fjernsyn. Måske. Hvad vil du gerne se? Jeg vil gerne se tegnefilm. Jeg ved, at du kan lide tegnefilm. Ja, jeg elsker tegnefilm. Men vi skal ikke se fjernsyn hele dagen. Nej, det ved jeg godt. Vi kan se en tegnefilm senere. Okay, en tegnefilm er fint. Jeg synes også, vi skal gå udenfor. Udenfor? Ja, solen skinner. Vejret er rigtig fint i dag. Jeg vil ikke gå en lang tur. Det behøver vi ikke. Vi kan bare gå i haven. Kan vi spille bold? Ja, det kan vi godt. Jeg kan godt lide at spille bold. Kan du også lide at cykle? Ja, jeg kan godt lide at cykle. Men jeg vil cykle i haven. Det er en god idé. Jeg kan ikke lide lange ture. Det ved jeg. Korte ture er også gode. Hvad kan du lide at lave, mor? Jeg kan godt lide at læse. Kan du lide at se fjernsyn? Ja, nogle gange. Jeg kan bedre lide at gå en tur. Jeg kan bedre lide kakao. Haha, det ved jeg. Kan vi drikke kakao senere? Ja, efter vi har været i haven. Så hvad er planen? Først leger vi med klodser. Så går vi ud i haven. Så spiller vi bold og cykler lidt. Og bagefter drikker vi kakao. Og så ser vi en tegnefilm.
Ja, men kun én tegnefilm. Det er en god plan. Okay. Det bliver en sjov dag. Jeg kan godt lide søndag. Jeg kan også godt lide søndag. Fordi vi har tid sammen. Ja, det er det bedste. Skal vi starte nu? Ja, lad os begynde. Glædelig morsdag. Tak for alt, mor. Tak fordi du så med. Vi ses i næste video. Farvel.